Hej og hjertelig velkommen til nyhederne. Jeg er jeres vært, Jørgen Nielsen. Igen. Der blev udtalt igen. Cyber TM11 vil ikke nok lukke jeres program. Sådan nok. Det gider jeg ikke høre. Ja, videre. Der er blevet sat en lavere pris på pandekager. Statsministeren har været ude og tale om den snak, at de er blevet sat ned til 10 kroner. Men statsministeren synes, det skal sættes op til 20 kroner. Vi har sendt nogle rapporter derud og se hvorfor. Han svarede, pandekager burde være dyre. Nå, så ja. I dag er der FBI, der prøver at få Team Jørgenfeldt til at lukke sit program. Men han svarer stadig, aldrig i livet, mit program er det bedste. Det er for meget. Nå, yes. Videre til rekorder. Team Jørgenfeldt, kendt for det aktionelle møgprogram, vil nu prøve at lave en baglænder uden hjælpemidler. Lad os se, hvordan det går. Jeg får at vide her, at Team Jørgenfeldt ikke er klar endnu. Så vi hopper bare over til ja, vi tager Superman i stedet for. Jeg kan finde ud af, at jeg baglænder. Det er helt sikkert. Det var ikke så godt varmt. Nej, det er det jo selvfølgelig ikke. Nå, videre med nyhederne. Den gamle statsminister Anders Fogh Rasmussen har troet med, hvis de ikke sætter flere pandekager ind i landet, at sælge alle pandekagebrødre. Meget slet problem. Nå, nu over til vejret. Hvis vores vært, han er klar. Yes. Der er opstået tekniske problemer. Øjeblik. Yes. Han er klar, men i stedet er vi så uheldige at tage Mysterious til vejret. Der er ikke andet meget at sige. Det er mærkeligt. Hej. Yes. Det var alt for nyhed. Nej, det var det ikke helt. Det var alt for vejret. Nu skal vi over til sporten. Der er mange fodbold. Det er tak for det lorteprogram.